Hi, oh, willkommen. Hej og velkommen til dette afsnit af Tak. Hej og velkommen til dette afsnit. Hej og velkommen til dette specialafsnit, som er en tak til alle jer, som har givet mig en lykkeønskning eller noget lignende til min fødselsdag den 18. december 2016. Så jeg vil starte med at sige tak til jer alle sammen. En lille personlig takkehilsen til jer alle sammen skal gå til Alex Lampe, Anja Sørensen Alnor, Carsten Mathias Christensen, Christel Brink, Colin Duckworth, Ea Melgaard Jørgensen, Erik Nielsen, Ernst Lampe, Finn Lampe, Janni Mosen Christensen, Janus Bjarnt, Jef Hansen, Jens Peter Lyng Jessen, Jessi Margarie Klitten, Kim Winter, Kurt Madison Jacobsen, Lars Stener Christensen, Linda Jørgensen Buka, Michael Hesler, Preben Hansen, Randy Schmidt, Shani Moss, Søren Hedegaard Lassen, Tina Johansen, Tom Terkelsen, Thomas Christensen, Trine Svendsen Bæk, Folkvart Holthusen og Walter Jørgensen. Tak til alle jer, som har givet mig den opmærksomhed på Facebook, Skype eller telefoniske opkald. Tak fordi de ventede. Vi vil vende tilbage snarest muligt. Jeg vil også sige en lille tak til Bones i Kolding for det vidunderlige aftensmåltid, som jeg fik der. Tak for det, Bones. Det smagte sgu skide godt. Jeg har i min umiddelbart lavet en video, hvor jeg ikke lige vidste, hvad den ene til den anden var. Så lige for at gøre opmærksom på det her. Et stykke USB-kabel, som har længden fra den ene til den anden ende. Så derfor fik jeg en lille opmærksomhed, som en lille tomstok for at det ikke sker igen, umiddelbart. Går ud fra, at det var med den tanke. Tak for det, Folli. Ich chefe, du nix. Jeg tænkte lidt på den. Endnu en gang tak til alle sammen. Det var min lille specialudgave af en lille takkehilsen til jer alle sammen. Håber I kan have en fantastisk god dag. Ses vi ikke før, så rigtig god jul og et fantastisk nytår. Jeg ved, jeg vil nok streame lidt. Jeg vil også sende muligvis nogle flere unboxing. Der kommer noget lootcrate herinde. Inden nytår i hvert fald, hvad jeg vil unboxe, så se med og give den her video en rigtig stor like. Synes godt om min YouTube-kanal. Følg de ting, hvad jeg går og finder på at lave. Hvis I er i tvivl, hvad det er, jeg går og laver, hvis I er ny her på min YouTube-kanal, eller hvis det er første gang, I ser et video fra mig, så klik dig endelig på det lille i heroppe for at se min Majas Corner, eller gå ind på de andre playlister, jeg har lavet med Babbling, hvor jeg laver alt muligt om ingenting. Min Loot Crate unboxinger. Nogen kan lide mine streams, andre kan ikke.
Men tak for en fantastisk hilsen. Vi ses derude. Kan I have en fantastisk god dag. Hej.